Jeg er nu nået dertil i opskriften, hvor jeg skal sætte ærmemaskerne til hvile, hvilket vil sige, at de ligger til hvile. De skal ikke strikkes lige nu, men de skal ligge til hvile, indtil vi skal strikke ærmerne. Jeg har strikket forstykket, det første forstykke her, og nu tager jeg min maskemarkør væk, og så tager jeg en uldnål med en tråd her i brug. Og det jeg skal gøre for at sætte ærmemaskerne til hvile, det er, at jeg skal tage alle maskerne helt hen til den næste maskemarkør, som ligger her. Dem skal jeg have over på den her tråd. Så det gør det bare ved at tage en maske ad gangen over på tråden. Du kan også tage lidt flere masker ad gangen, hvis man er lidt ude. Men princippet er egentlig bare, at alle maskerne her ved ærmet skal over på tråden her. Det har jeg gjort nu. Så laver jeg lige en knude her, så maskerne ikke går op. Og så fjerner jeg den her maskemarkør. Efter jeg har sat ærmemaskerne til hvile, så skal jeg lave et antal lykkeopslag, og det er forskelligt for hver størrelse, så der skal du kigge i opskriften. Du laver et lykkeopslag ved at få lidt garn sådan her, og sætte masken over på pinden og stramme en lille smule, ikke for meget. Så du folder garnet sådan her, og sætter garnet hen på pinden. Folder garnet, og sætter garnet hen på pinden. Nu har jeg slået det lykkeopslag, det antal lykkeopslag op, jeg skal i min størrelse, og så skal jeg faktisk bare strikke videre. Efter jeg har lavet det rigtige antal lykkeopslag, så skal jeg bare strikke videre i ret frem til det næste ærme, som skal sættes til hvile, og derefter skal du lave det samme antal lykkeopslag. Da jeg satte ærmemaskerne til hvile her, så fjernede jeg også maskemarkørerne rundt på pinden, fordi dem skulle jeg ikke længere bruge, for jeg skulle ikke længere lave udtagninger ved maskemarkørerne. Til gengæld så skulle jeg fortsætte med at lave udtagninger her langs forstykket på begge sider af pinden. Og når jeg kom længere ned, så skulle jeg ikke længere gøre det på hver 6. omgang, men i stedet på hver anden omgang, altså hver ret pind. Nu har jeg målt her fra ærmekæbet og ned, hvor langt der er, og jeg måler altså ikke langs forstykket, men jeg måler fra ærmekæbet og lige ned. Og når jeg har fået det antal centimeter, som der står angivet i opskriften, så er det, jeg skal i gang med at strikke rib. Men min rib, den skal strikkes på rundpind 7 mm, så jeg har lige taget min rundpind 7 mm frem, som jeg vil strikke rib med. Når jeg skal skifte pind, så er en nem måde at gøre det på, det er bare at tage den nye pind i brug og strikke de her masker på venstre pind over på den nye pind. Så jeg lader altså bare den anden pind, den anden ende af den her rundpind, som maskerne er på lige nu, den lader jeg bare ligge på bordet, og så strikker jeg maskerne over på den her rundpind 7 mm. Og det gør jeg, mens jeg strikker rib, fordi det er det, jeg skal i næste del af opskriften. Og når du strikker rib, så strikker du skiftvis en retmaske, og derefter en vrangmaske, derefter en retmaske, og så en vrangmaske igen, og sådan fortsætter du hele pinden ud. Men den sidste maske på pinden, den skal stadig strikkes ret, og den første maske skal stadig tages vrangløst af sådan her, uden at strikke masken. Og så skal jeg strikke hele tiden skiftvis en retmaske, og derefter en vrangmaske, og en retmaske, og en vrangmaske. Sådan fortsætter jeg hele pinden ud, og den sidste maske på pinden skal strikkes ret. Efter du har strikket den første pind rib, så behøver du faktisk ikke sidde og tælle dit hoved mere. Ret vrang, ret vrang, ret vrang. Fordi du kan faktisk se, om en maske skal strikkes
ret eller vrang, når du har strikket den første pind rib. Og det kan du se ved, at alle retmasker, de skal strikkes ret, og retmaskerne, det er de her V'er, der ligger her, mens vrangmaskerne, det er de her masker, hvor der ligger en boble lige under strikkepinden. Så hver retmaske skal strikkes ret, det var en retmaske, og det her det er en vrangmaske, som skal strikkes vrang. Så kommer der igen en retmaske her, med et V, og en vrangmaske med en boble her. Så det er altså den måde, du kan genkende, hvordan hvilken maske du skal til at strikke, når du strikker rib. Jeg har nu strikket det antal omgange rib, som opskriften angiver, og jeg skal nu lukke bunden af. Det gør jeg ved at strikke, som jeg ellers har gjort i ribben. Jeg tager den første maske vrangløst af, strikker jeg en retmaske, og så snart jeg har 2 masker på min højre pind, så tager jeg den bagerste maske hen over den forreste. Og så fortsætter jeg igen med at strikke efter ribben, og her ligger der en vrangmaske, det kan jeg se på den her boble, der ligger foran. Så den strikker jeg vrang. Og nu har jeg igen 2 masker på min højre pind, og derfor tager jeg den bagerste maske hen over den forreste. Sådan fortsætter jeg der en retmaske. Kan man se på det lille V her. Den strikker jeg ret. Og så trækker jeg igen den bagerste hen over den forreste. Når jeg gør det, så kan det være en god idé lige at tage tomlen ind under og holde fast i den forreste maske, så du nemt kan trække henover. Hvis det er for svært, så tyder det på, at du strikker for stramt, hvis du ikke kan få dine fingre ind her og holde fat i den anden maske. Og det er ret vigtigt, at du ikke lukker for stramt af. Når du når til de sidste masker, der skal lukkes af, så strikker du selvfølgelig den sidste maske ret. Så har du 2 masker på din højre pind, hvor du trækker den bagerste maske hen over den forreste. Derefter så laver du en maske, der skal på pinden. Og det gør du ved at lave sådan en lykke sådan her med garnet, og sætter den over på pinden. Og så trækker du den bagerste hen over den lykkemaske, du lige har lavet. Trækker op i garnet, finder en saks, klipper og trækker op i garnet. Sådan der.